Men hold bagfra, hold bagfra. Ja, heller ikke. Oh, de er vandet! Vandet, vandet! Shhh, man, jeg holder! Put down. Hvorfor skal du råbe, bro? Jeg holder det! Victor, pant! Hvorfor skal du råbe, bro? Hvad er en fisk? One enemy remaining. Fucking idiot, hvorfor skal du... Jeg stod legit og holdt det. Vandet, no shit, bro! Jeg holder det! Jeg ser på Splyk. Så vidste jeg. Hvor dumt, man. Nej! Jeg går ind for knife! Jeg går ind for knife! Ja! Splyk! Splyk! Hvordan gik det? Ja. Bro, altså, bro. Jeg skudte lidt på ham. Ja, men jeg forstår ikke, hvordan det gik ud. Jeg var 3 gange.